Da kammertjeneren rakte ham det snehvide lagen, hostede han akavet og prøvede at undgå at se kongen i øjnene. Hvad betyder dette? Spurgte Ludvig den 15. irriteret, i det han bemærkede, at dauphinens seng forblev jomfruelig ren. Hvad lavede de hele natten? Harmedes kongen. Deres majestæt, de græd, svarede kammertjeneren stille og slog blikket ned. Ludvig den 15. kaldede den elskede for sin uudtømmelige lidenskab for kvinder, og som anså sig selv for at være en stor kender af kærlighedens glæder, var oprigtigt forundret. Hvorfor græder hans søn, Frankrigs unge dauphin, i sengen med en så ung og særdeles charmerende hustru? Maria Josepha af Sachsen, der knap var fyldt 16 år, var en utrolig yndig skabning. Hun havde alt, både ømhed, beskedenhed og en uskyldig, ren skønhed. Kongen, der var vant til at måle lidenskab i lydstyrken af suk og lyden af tøj blev kastet, var forarvet over arvingens opførsel. Han er en sand tåbe, udbrød monarken vredt. Hvis jeg fik serveret en så øm og vidunderlig knop, ville jeg ikke spilde natten på at græde, men finde en måde at åbne dens kronblade på. Morgenen efter bryllupsnatten mødte den unge dauphine op ved hoffet med hævede og forgrædte øjne. Men til trods for dette holdt hun sig med en forbløffende værdighed. Intet blik fangede nogen svaghed hos hende, kun en fin, næsten gennemsigtig sorg. Maria Josepha af Sachsen forstod allerede dengang, at det ikke ville blive let for hende i Frankrig. Allerede inden brylluppet havde dauphinen Ludvig Ferdinand sendt hende et tilbageholdende, forklarende brev, hvori han indrømmede, at hans hjerte for evigt var givet til hans for tidligt bortgangne første kone, og at den nye hustru derfor ikke skulle regne med kærlighed. Sønnen af den franske konge Ludvig den 15., dauphin Ludvig Ferdinand, tog sin første hustrus død særdeles tungt. Denne tragiske begivenhed var et sandt slag for ham. Maria Theresa døde den 22. juli 1746, blot 3 dage efter, at hun havde født en datter. Den nyfødte pige overlevede, men den unge prinsesse selv, der knap var fyldt 17 år, slukkedes uden at være kommet sig over den hårde fødsel. Og selvom dauphinen kun havde været gift med hende i 1,5 år, nåede han at elske hende oprigtigt af hele sit hjerte. I dette ægteskab fandt han den for hoffet sjældne renhed i følelserne, som andre prinser i Europa kun kunne drømme om. Derfor var den 17-årige Ludvig Ferdinand kategorisk imod, da faren indledte en samtale om nødvendigheden af at gifte sig igen. Hans sjæl længtes stadig efter Maria Theresa. Han ville ikke engang tænke på andre piger. Aldrig, erklærede han beslutsomt og så på sin far. Jeg gav mit hjerte til Maria Theresa, og en sådan følelse vil ikke komme igen. Men kongen havde ikke i sinde at give efter, og insisterede fast på en ny forening for dauphinen. I det forrige ægteskab blev der jo kun født 1 datter, og i Frankrig ventede man på en mandlig arving. Og sønnens sentimentale taler irriterede monarken. Ludvig den 15., der var vant til at se på ægteskaber som politiske handler, forstod ikke disse ungdommelige indskydelser. Din sorg er erhverdig, men kronen tåler ingen forsinkelser, svarede kongen tørt, og lod sønnen forstå, at alt allerede var besluttet. Frankrig kunne ikke vente på, at dauphinen fik styr på sine følelser. Derfor begyndte man straks efter begravelsen at lede efter en ny brud. Dauphin Ludvig Ferdinand, melankolsk og eftertænksom, var det stik modsatte af sin far. Dauphinen holdt sig til strenge moralske principper og fordømte åbenlyst farens kærlighedsaffære. Derfor var det yderst vigtigt for ham at gifte sig med en kvinde, han elskede. Han kunne ikke udstå kynisme og beskidt udsvævelse,
foragtede farens konstante udskiftning af elskerinder og vendte med væmmelse blikket bort, når talen faldt på Marquise de Pompadour. Ikke desto mindre var det netop hende, der spillede en afgørende rolle i hans skæbne. Dauphinens anden brud blev den 15-årige Maria Josepha af Sachsen, datter af den polske konge August II og barnebarn af den legendariske August den Stærke. Dette parti blev omhyggeligt fundet til den unge prinsesse af hendes onkel, grev Moritz af Sachsen, en fremragende hærfører, en dygtig diplomat og en hofmand, der forstod at spinde intriger. For ham blev dette ægteskab et spørgsmål om forfængelighed og nøje diplomatisk beregning. At gøre sin niece til Frankrigs fremtidige dronning var toppen af succes ved hoffet og opfyldelsen af alle hans ambitioner. Da han forstod, at Maria Josephas skæbne helt og holdent afhang af den indflydelsesrige Marquise de Pompadours gunst, sikrede han sig hendes støtte. Favoritinden, der var charmeret af ideen om en strålende alliance med Sachsen, overbeviste uden besvær monarken om dette. Deres søn har brug for en ung, dydig og underdanig kone, sagde hun blidt til Ludvig den 15., mens hun strøg ham over skuldrene. Og en sådan brud kan kun prinsesse Maria Josepha blive. For den franske hersker var dette ægteskab mere end tilfredsstillende, da det ikke kun lovede politisk fordel, men også styrkede alliancen med Polen. Men monarkens glæde blev hverken delt af hans hustru, dronning Maria Lestinska, eller af den utrøstelige Dauphin selv. Frankrigs dronning havde vægtige grunde til at hade sin kommende svigerdatter, endnu før hun trådte over tærsklen til Versailles. Hun modsatte sig sønnens ægteskab, ikke på grund af ømme, moderlige følelser. Det var en gammel dynastisk krænkelse. Maria Lestinskas far havde engang mistet den polske trone netop på grund af Maria Josephas bedstefar. Og nu krævede skæbnen, at barnebarnet af den mand, der havde bragt så mange ulykker over hendes familie, skulle indgå i den kongelige familie. Maria Lestinska var forarvet helt ind i sjælen og kunne knap skjule sin harme. En sådan forening forekom hende at være en personlig fornærmelse. Fjendens barnebarn i mit hus, hviskede hun rådvildt, da tjenestepigerne prøvede en ny kyse på hende. Nej, det kan ikke passe. Herren sætter mig på prøve. I mellemtiden brændte heller ikke Dauphin Ludvig Ferdinand selv af lyst til at gifte sig. Han levede i skyggen af en sorg, der ikke ville lægge sig. Efter sin første kone, Maria Teresa af Spaniens, død, var det som om han holdt op med at trække vejret. For ham var hun ikke bare en hustru. Hun var meningen med hans liv, og den eneste ven, der virkelig forstod ham. De var lykkelige, da de fik en datter, men glæden varede kun 3 dage. Dauphinen døde og efterlod sin mand knust af sorg. Siden da var der i hans hjerte hverken plads til kærlighed eller munterhed. Og knap var der gået et år, før faderen, Ludvig den 15., befalede at forberede et nyt bryllup. Men Ludvig Ferdinand havde ikke engang kræfter til at skjule sin afsky for alt det, der foregik. Han kunne ikke tilgive faderens hårdhjertethed og hadede af hele sit hjerte hans favoritinde, Madame de Pompadour, som efter hans mening stod bag alle de ydmygelser, der var overgået familien. Ved hoffet var det ikke velset at bære sorg længe, og da slet ikke at give efter for svagheder som sorg. Beslutningen blev taget uden diskussioner. Staten krævede arvinger, kongen var ubøjelig, og hverken sønnens bønner eller dronningens protester kunne ændre hans vilje. Ludvig Ferdinand, der ikke fandt styrke til at gøre modstand åbenlyst, besluttede at udtrykke sin fortvivlelse på en anden måde. Han skrev et brev til Maria Josepha, høfligt, men koldt,
fyldt med sorg og håbløshed. I det tilstod han, at han ikke var helbredt efter tabet, at hans hjerte stadig tilhørte hans afdøde kone, og at han tvivlede på, om han nogensinde ville kunne elske igen. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan gøre dem lykkelig, skrev han, og afvejede hvert ord. Således sad den unge prinsesse i kareten, der allerede var på vej mod Versailles, og mens hun knugede det ulyksalige brev i hænderne, brast hun i bitter gråd. Maria Josefa havde heller ikke uden dette gjort sig forhåbninger om gensidige følelser, og efter brevet blev hun helt modløs. Alt var endnu værre, end hun havde antaget. Den 15-årige brud var bedrøvet og holdt med besvær fortvivlelsens tårer tilbage. Men hun forstod, i modsætning til sin forlovede, udmærket, at det ikke var op til hende at afgøre spørgsmålet om at aflyse brylluppet. Hendes pligt var blot at adlyde. Med disse bitre tanker kørte den polske prinsesse sin brudgom i møde. I begyndelsen af året 1747 ankom den saksiske prinsesse til Paris. Hoffet summede af sladder. Alle hviskede medfølende, at dauphinens nye hustru gik et svært liv i møde. Ikke desto mindre fandt brylluppet sted. Og den 9. februar 1747 blev den 15-årige Maria Josefa af Sachsen mod alle odds hustru til Frankrigs dauphin. Den unge brud fremstod foran Versailles blændende smuk og udstrålede den stille, ædle styrke, som i fremtiden ville få mange til at bøje hovedet for hende. Takket være hendes onkel, grev Moritz af Sachsens anstrengelser, var alt forberedt i god tid og på behørigt niveau. Han sørgede for, at hans niece så mindst lige så godt ud som de kongelige personer, og at alt, fra blonder til korset, svarede til den nyeste parisiske mode. Selv hendes sko med guldspænder var bestilt hos Versailles bedste skomager. Ved ceremonien viste Maria Josefa sig i en kjole broderet med sølvtråde og ædelstene, med en pelskappe og strålende smykker. Hele hendes påklædning vejede mere end 10 kilo. På trods af dette var den unge brud ulastelig og viste på ingen måde tyngden af sin påklædning. Prinsessen gik mod alteret let med kongelig holdning og betog alle med sin ynde. Ludvig den 15. var begejstret for sin nye svigerdatter. Hun udstrålede en sagtmodig charme og en tilbageholdende styrke, der var så sjælden i hendes alder. Han hviskede til Marquise de Pompadour, at den nye svigerdatter var yndig som en porcelænsdukke. Han kunne lide denne friske, næsten barnlige skønhed, pigens bløde manerer og stille beskedenhed. Kun én person delte ikke den almene begejstring. Denne person var brudgommen selv. Dauphinen gik ved siden af med bøjet hoved og uden at løfte blikket fra gulvet, som om han i tankerne ikke var her, men ved sin første hustrus grav. Dronningen så derimod koldt og fjendtligt på bruden. Hendes iskolde blik syntes i stand til at forvandle enhver, der vågede at komme tættere på, til is. Hoffolkene fulgte det, der skete, med nysgerrighed og skjult skadefro. Alle forstod, hvor svært det ville blive for den unge prinsesse i Versailles. Brylluppet forløb med blændende pragt. Ifølge gammel skik fulgte kongen personligt de nygifte til deres gemakker, og i det han ønskede den gensidige lykke, trak han forhænget for over deres leje. Må denne nat bringe Frankrig en arving, sagde han med et tilfredst smil på læben, i det han forlod dem. Døren til gemakkerne lukkede tæt, og en gravlignende stilhed sænkede sig over værelset. Da ægtefællerne var blevet alene, løb spændingen mellem dem næsten til at tage og føle på.
Ludvig Ferdinand, der var forpint af indre modsigelser, kunne pludselig ikke mere, og i det han vendte sig bort, hviskede han: "Tilgiv mig, frøken. Jeg kan ikke glemme hende." Ludvig Ferdinand stod som fastfrosset og stirrede ud i luften, bange for overhovedet at røre sig. Maria Josefa gik forsigtigt hen til ham. "Min herre, græd," sagde hun blidt. "Græd, for jeg ved, at de sørger. Deres tårer giver mig håb, for et hjerte, der er i stand til at elske sådan, vil en dag kunne elske igen." Han svarede ikke, men sank blot ned i en lænestol, dækkede ansigtet med hænderne og græd lydløst. Maria Josefa knælede ved siden af, åbnede en bønnebog og hviskede knaphørligt: "Jeg vil bede for Maria Theresas sjæl." Næste morgen, da stuepigerne skiftede sengetøjet, viste lanerne sig at være fuldstændig hvide. "Hvad lavede de dog hele natten?" undrede kongen sig og kneb øjnene utilfreds sammen. "De græd, siger," svarede kammertjeneren. Og deres første bryllupsnat gik virkelig med tårer. Hver især græd de over deres eget. Hun af frygt, længsel og bevidstheden om, at hun aldrig ville blive elsket, og han af medlidenhed med sig selv og minder om sin tidligere kærlighed. Men netop denne nat aflagde Maria Josefa et løfte til sig selv om, at hun for enhver pris ville vinde ikke blot sin mands gunst, men også hele hoffets respekt. Selvom Versailles havde mødt hende med kulde, ville hun forstå at gøre sig nyttig og nødvendig der. Mens den melankolske og fraværende Dauphin fortsat forholdt sig ligeglad over for sin unge kone, erobrede Maria Josefa i mellemtiden gradvist hoffets hjerter. Hun besad ikke en blændende skønhed, men i hendes øjne lyste godhed, i stemmen lød blidhed, og i hendes manerer mærkedes medfødt værdighed og beskeden charme. Kong Ludvig den 15., der oprindeligt kun havde set hende som et fordelagtigt parti for sønnen, greb sig nu stadig oftere i at beundre denne unge kvinde oprigtigt. Hun forstod at lytte, talte med respekt og tillod sig aldrig et skarpt ord. Selv dronning Maria Leszczynska, hvis hjerte længe forblev koldt, tøede gradvist op. Da hun så, hvordan Maria Josefa oprigtigt forsøgte at hjælpe manden og hans far med at forbedre forholdet, begyndte hun at respektere hende. I svigerdatteren, som hun engang havde betragtet som en fjende, så hun en oprigtig from sjæl. Maria Josefa udviste en forbløffende visdom og tålmodighed. Fra de allerførste dage af ægteskabet omgav hun Ludvig Ferdinand med stille og følsom opmærksomhed. Hun interesserede sig for hans vaner, bragte bøger, som han havde nævnt i forbifarten, og inviterede en præst, når han lukkede sig inde i sig selv. Men dauphinen havde ikke travlt med at åbne sit hjerte. I april 1748 døde hans datter fra første ægteskab. Denne tragedie forværrede blot hans sorg. Ikke desto mindre elskede Maria Josefa sin mand oprigtigt, selvom deres forening oprindeligt kun havde haft en politisk karakter. Hun bad for ham, holdt samtaler med dronningen i gang og udførte alle hofpligter med værdighed. Gradvist begyndte hendes ro at bære frugt. I Versailles korridorer lød det stadig oftere hviskende, at dauphinen simpelthen var en sand skat. Selv Madame de Pompadour, kongens indflydelsesrige favoritinde, der var vant til at se unge kvinder som en trussel, bemærkede hendes begavelse og forfinelse. I stedet for at indlede en rivalisering med hende, handlede Maria Josefa klogt. Hun blev venner med hende. "Lille saksiske kvinde," sagde Pompadour med et smil, da Maria frygtsomt nærmede sig hende. "Ønsker de min gunst, eller er de blot bange for ikke at have den?" "Frue, jeg ønsker deres råd," svarede dauphinen roligt. "Jeg ville gerne lære at være Frankrig værdig." Markisen lå venligt. "Jeg kan se, de ikke er uden vid, og vid er farligere end skønhed ved hoffet."
Siden da opstod der et mærkeligt, men stærkt venskab mellem dem. Og netop takket være dette venskab, begyndte forholdet mellem kongen og dauphinen gradvist at blive bedre. En dag blev Ludvig Ferdinand alvorligt syg. Så alvorligt, at det var uvist, om han ville overleve eller rejse til den anden verden. I alle de 11 dage, hvor dauphinen var syg, veg hans hustru ikke fra hans seng. Lægerne bønfaldt hende om at gå og advarede om smittefaren, men hun var ubøjelig. Maria Josefa forlod ham ikke et øjeblik. Hun gav afkald på søvn, spiste næsten ikke og tilbragte dage og nætter ved mandens seng, hvor man skiftevis tørrede hans pande med koldt vand og hviskede bønner om hans redning. Da dauphinen endelig kom til sig selv, var det første, han så sin kones hærgede ansigt. Hendes øjne var røde af tårer og træthed, men i dem lyste en uforfalsket glæde. Glæden over, at han var i live. Har de været her hele tiden? Fik han med besvær fremstammet. Selvfølgelig, svarede hun stille. Kan hustru da handle anderledes? Han var slået af hendes selvopofrende omsorg og indså endelig, hvor uretfærdigt han havde behandlet hende tidligere. Fra dette øjeblik herskede der en sand idyl mellem ægtefællerne, og familien blev et eksempel på lykke og gensidig respekt. Dauphinen blev mere opmærksom, blidere og tillod sig for første gang at smile i Maria Josefas nærhed. Ægtefællerne levede forbløffende harmonisk, stille, sjæl mod sjæl. De blev ikke tiltrukket af de pompøse modtagelser, maskerader og larmende fester i Versailles. I stedet tilbragte de aftenerne i ensomhed, læste bøger, drev velgørenhed, talte om troens anliggender og besøgte med glæde orangeriet, hvor de enhændigt passede planterne. Maria Josefa fødte sin mand 11 børn, selvom ikke alle af dem nåede voksenalderen. Deres familie blev betragtet som et eksempel på fromhed og dyd. Ved hoffet sagde man, at dauphinen besad en sjælden gave, evnen til at forsone selv de mest svorne fjender. Hun blev en slags bro mellem fløjene og bilagde stridigheder med et mildt ord og et lyst smil. Gradvist opnåede Maria Josefa det, hun engang havde svoret over for sig selv. Hun vandt hele mandens families kærlighed og det franske folks respekt. Selv Ludvig den 15. omtalte hende med sjælden varme og kaldte hende det franske hofs perle. Men det var ikke bestemt, at dauphin Ludvig Ferdinand skulle bestige tronen. Den 20. december 1765 døde han af tuberkulose og efterlod sin kone i utrøstelig sorg. Ægtemandens død blev et slag for Maria Josefa, som hun aldrig kom sig over. Ude af stand til at bære minderne, bad hun kongen om tilladelse til at forlade de lejligheder, hvor alt mindede om de år, de havde levet sammen. Ludvig den 15. kunne ikke sige nej til sin elskede svigerdatter og viste hende rørende omsorg. Men hun fandt aldrig trøst, og snart begyndte den sygdom, som hun havde pådraget sig, mens hun passede sin mand, også hurtigt at tappe hende for kræfter. Den 13. marts 1767 døde Maria Josefa af Sachsen, knap 35 år gammel. Skæbnen belønnede hendes efterkommere, og 3 af dauphinens og Maria Josefas sønner, Ludvig den 14., Ludvig den 15. og Karl den 5., indtog i fremtiden den franske trone. Således fortsatte deres mors kærlighed og ædelmodighed med at leve i Frankrigs historie. Hvis de kunne lide denne historie, så giv venligst et like. Vi vil også blive oprigtig glade, hvis de abonnerer på vores kanal. Tak for opmærksomheden. På gensyn til nye historier.